Babcock og Wilcox Vølund A/S er med hovedkontor i Esbjerg en højteknologisk ingeniør- og produktionsvirksomhed, som laver grønne energianlæg til hele verden. Virksomheden bruger IPV Systems løsning til kvalitetsstyring, afvigelseshåndtering, manualer og til styring af procedurer og templates i økonomi og HR. Nu kan vi samle alle procedurer og templates, skabeloner et sted, og folk ved aldrig tvivl om, hvor de skal finde det henne. På den måde kan vi bevare styringen og altid have det nyeste liggende der. Virksomheden lagde ud med at få implementeret kvalitetsdelen, siden er andre manualer fulgt efter. Vi bruger den blandt andet til vores kvalitetshåndbog, som er vigtigt at have styring af. I den forbindelse fik vi faktisk også andre, f.eks. økonomimanualen ind og lægge personalemanualen. Det var egentlig rigtig, rigtig godt, at vi fik det, fordi at vi var lidt spændt på, om vi kunne få få folk til at kigge ind i kvalitetsmanualen, men fordi de andre manualer også ligger der, så har det egentlig givet sig selv og blevet et rigtig godt værktøj. De bruger løsningen sammen med SharePoint, og da det er en international virksomhed, bruges den på mange forskellige lokationer. Når vi bruger det på flere lokationer, så er det egentlig fordi, at vi har, når vi starter vores computer op, så kan vi tilgå det her. Og det vil sige, at hvis man sidder ude på en anden lokation ude i verden på en af vores byggepladser og kobles op på VPN'en, jamen så har vi direkte adgang til procedurerne og de skabeloner, der er. Det giver altså den fordel, at hvis vi vil lave en ændring, måske hurtigt, så slår den igennem alle steder på én gang, og så har de ikke oplever de ikke en 14-dages forsinkelse, fordi et eller andet CD-ROM lige skulle komme ud med posten. Så man kan sige, på en eller anden måde, så laver vi det ens for alle med det samme eller på en gang. Babcock og Wilcox Vølund A/S har valgt at bruge IPV Systems som samarbejdspartner ved implementering af systemet. Samarbejdet har været rigtig godt, synes jeg. Altså egentlig så startede det helt fra start, hvor vi havde besøg fra dem, hvor jeg faktisk havde siddet og tænkt over, hvilken system kan vi egentlig bruge til det her, og så fik jeg faktisk en opringning fra IPV, sådan lidt sendt fra oven. Men i hvert fald så fik jeg en god introduktion til det og tænkte, det er lige det, vi skal have, og følte det mig også rigtig godt behandlet, set, forstået. Og sådan synes jeg faktisk, det har været siden. Da vi efterfølgende købte det, så skulle vi have det implementeret, og vi fik den støtte, vi synes var nødvendigt. Og det har været rigtig godt.